Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Soul Silver. Vi er ude i en skov, og jeg lovede vist egentlig nok, at jeg skulle lige have tæsket den her Weedle i går, men det blev det vist ikke til. Som altid må I meget, meget gerne efterlade et like, efterlade en kommentar, gæt med på, hvem er den Pokémon. Og som jeg altid siger, hvis I gerne vil støtte mig rigtig, rigtig meget, så finder I sgu lige en ven, som I har lyst til at dele den her serie med. Det vil jeg sygt gerne have, I gør. Okay, han kigger på mig. Kan jeg gå op bare sådan her? Se, det jeg skal... ja. Og så skal jeg gå ud over, rundt om den her, fordi han må ikke høre mig. Og så skal vi snige os op på den, og så gør vi sådan her. Okay, så er vi begge to... så er vi fattige begge to af de her Farfetch'd, og så burde vi kunne cutte dem ned. Hey, du fik dem begge to. Mange tak. Min bosses Pokémoner vil ikke adlyde mig. Og det er fordi, jeg ikke har nogen badges endnu. Du har reddet mig. Hov, vi har en forsker der, eller hvem er det? Eller en ninja? Åh. My far and Farfetch'd. Min far and Fetch'd. Det er åbenbart deres navne. Du har fundet dem til os, hva' knægt? Uden dem, så ville jeg ikke være i stand til at korte de her træer ned. Og de træer bruger de til at skabe kul. Mange tak, knægt. Hvordan kan jeg takke dig? Jeg ved, tag det her. HM1 er cut. Og så kan vi cutte det her træ ned. Okay. Ronza har puttet HM1 ned i TM og HM-posen. Det er HM cut. Det kan du... du kan lære en Pokémon at bruge det. Og han fortæller også lige, at jeg skulle have et badge for at bruge det. Men det har vi allerede, fordi vi tæskede lige gymleaderen først. Okay, har vi... hvor har vi HM's? Det har vi. Vi skal op her i stedet for. Jeg tror, det er herunder. Cut. Og vi har også flash forresten. Fedt. Boot op en HM. Jeg er kæmpe modstander af det her. Jeg synes, det var det værste, der nogen... Unable. Seriøst? Bliver nødt til at lære det til en anden øje. Det er en joke, ikke? Rip! Jeg troede, IQ ville kunne lære det. Nå, så gør vi det. Ej, hvor irriterende. Så skal han altid rende rundt. Okay, så skal en anden øje altid rende. Surf os. Nå, okay. Det er godt, du har et lorte scratch-angreb. Okay. Det er det, jeg hader. Jeg hader det. Seriøst. Det er, at man skal lære de her dårlige angreb til ens Pokémoner, så man kan komme videre. Jeg elsker den løsning, der er i de nye spil, i Sun & Moon, at man ikke skal have det mere. Man skal altid have en eller anden dårlig Pokémon med, som kan være en HM-slave. Men nu bliver det, i det her spil, der, fordi det er old, så bliver man så lære alle ens Pokémon af det her. Det er et Forshine. Okay, fedt. Nå, vi er videre i hvert fald i spillet, lige meget hvad. Men nu kan Nanoi cut. Og her kunne vi også godt have brugt Surf. Hvad har vi hernede? En X-attack. Jeg bruger aldrig de der boosts der. Er der nogen af jer, der bruger dem? Det der med at booste noget, det bliver altid sådan lidt akavet, synes jeg. Fordi man ender med at få mere skade, end hvad det er værd i hvert fald. Men det er nok også mere... Nej, det er jo ikke engang kompetitivt, fordi du kan ikke rigtig bruge de der ting. Okay, Weedle han kører. Thundershock. Thundershock. Ja, okay, Weedle er nede lige om lidt. 44 experience. Okay. Hvad gik jeg der? 3 meter? 3 meter? 3 skridt? Det kan også være, det bare fordi alle de der Weedles bare tænker, please, fang os. Vi vil gerne være på 12. Kom nu, Jørgen. Jeg er ikke lige med på den. Det kører sgu meget godt. Altså, det kører meget godt, siger jeg, og jeg er ved at få sygt tæsk ved Boxy. Altså sådan... Virkelig tæsk. Hvad har vi her? Nå, man kan bruge headbutt mod dem. Der går en dame i kimono der. Jeg tror, det er nogle træner, det her. Ein Stück Kakuna. Jeg synes, det er lidt dumt, at det er sådan overalt i den her skov, at man kan blive angrebet. Det burde bare være i græsset, ikke? Det havde været sådan lidt, så kunne man undgå de kampe, man ikke ville deltage i. Det er sådan lidt, det er lidt nede om det her. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. 2 badges ud af... Ja, jeg har ikke lyst til at afsløre, hvor mange der er. Hun er måske ikke en træner. Okay, hun er en kimono-dame, eller en kimono-pige.
Kimono-pigen har tabt alt og alle. Den stakkels pige er tabt i mørket. Den mørke Ilex skov. Hvad? Husker du mig fra Violet by? Så det er bare noget, du må bilde dig selv ind. Lige meget hvad, vil du gerne vise mig, hvordan man kommer ud af den her skov? Ja, vi tager den med. Vil du? Du er ikke bare fortabt i den her skov på samme måde som mig, vel? Eller ved du, hvordan jeg kommer ud herfra? Merip! Okay, Merip siger, at vi skal den vej. Ha? Har du tænkt dig at vise mig, hvordan vi kommer ud af skoven? Åh, du er sådan en smart Pokémon. Vi ses, du. Okay, vi skal den vej. Okay, mærkeligt. Så Merip var lige totalt frisk på at vise ham ud. Jeg vil ikke faktisk have trykket. Ja, ja, lige præcis. Æter. Åh, Æter kan vi godt bruge. Det er æter. Det er sådan lidt mærkeligt, men den genopfrisker, hvor mange angreb man har tilbage. Det er faktisk sådan i Pokémon, at man kan løbe tør for attacks. Ved nogle, ved et vilde angreb, der har man færre PP's end ved sådan nogle shitty nogen som det her. Thundershock, der har vi 30 angreb. Så jeg har brugt 10 af dem siden sidste gang, vi var med ved et Pokémon Center. Nu har vi brugt 11. Og hvis man så ikke har flere tilbage, så kan man så ikke bruge dem. Og hvis alle ens angreb er løbet tør, så kan man bruge Struggle, det hedder det, hvis tror jeg. Og så tager man skade hver gang, man angriber. Hvilket er super nederen. Det har vi prøvet en enkelt gang. Så Ether gør det, at man kan genopfriske, hvor mange angreb man har. Til gengæld, så mener jeg ikke, man kan købe Ether nogen steder eller Ether. Jeg tror, det er sådan en ting, man random finder. Jeg kan ikke huske et spil, hvor man kan købe dem faktisk. Ellers så skal man se, jeg kan ikke huske, at man kunne få dem for at spille det der casino-spil i rød og blå. Det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald så har vi den her. Så det, med, det er sådan noget, jeg gerne vil gemme til slutspillet. Det kunne være mod, altså der, hvor man normalt ender med at sådan lidt kunne bruge dem, det var mod Team Elite Four og sådan noget. Hey! God eftermiddag, hvad så? Det her, det er Liz. Hey! Hør lige efter. Synes du ikke, at Faulkner, han er rimelig cool og lækker? Men hey! De siger, at hans far er ude at træne på vejen, og han er endda endnu mere sej og mere flot, end Faulkner er. Jeg vil ønske, at jeg kunne møde ham. Okay, jeg ringer til dig senere. Det her med at få folks telefonnummer er sådan lidt mærkeligt. Oh. Så er der en ego-klikning. Hvad i alverden? Togepi! Jeg vidste godt, det var den Pokémon. Jeg vil ikke sige noget til jer, men vi har fået en Togepi. Vi vil gerne kalde den noget. Havde Gix ikke skiftet navn til et eller andet sjovt nu? Han får lov til at hedde Guxi. Han kan være en lille Pokémon med en blæ. Det er ondt. Jeg kan også godt lide dig, Gix. Undskyld. Så den kører vi. Der er flere, der ringer. Nej, ikke. Eller ringer den, fordi at det var... Fordi den havde klikket ud. Hey, hun har en Butterfree. Hey, er du i gang med at lave et Pokédex? Du må have kæmpet mod alle slags Pokémoner. Prøv den her TM. Jeg fik en TM bare for at tale med hende her. Det er Taunt. Brug det, og så vil Pokémonen kun bruge angreb, som kan gøre skade til din Pokémon i et stykke tid. Okay. Hvornår vil det være godt? Ej, jeg har nu klog. Okay, vi er på route 34. Hey, der er en træner der. Det her, det er, hvor jeg gør min træning. Jeg kan huske det her sted. Jeg er næsten sikker på, at vi lige er ved at være ved et sted, hvor man kan breede Pokémoner, hvor man kan sådan få Pokémoner til at blive lidt for glade for hinanden, og man kan få baby Pokémoner. Jeg tror, det er lige her, faktisk. Ej, hvor grineren. Jeg kan huske det her sted. Jeg er ret sikker på, at jeg ved, hvor vi er nu. Og jeg mener også, at det er en af de største byer. Er det Golden World City? Eller er det det første spil? Wow, jeg gætter lige nu. Jeg tror, vi er ved at være ved en af de største byer. Fedt. Sandshrew. Ja, så skifter vi lige. Det er Nanoys tur. Nej, jeg kunne også have skiftet til IQ egentlig. Okay. Ja, jeg skulle have skiftet til IQ. Hvis han har flere af dem, altså. Sandshrew er jord-Pokémon, og vand giver den gas mod jord-Pokémon. Så det er helt vildt. Okay, Nanoys ser sådan rimelig badass ud lige nu. Der er ikke noget der. En Spearow, det ryger vi tilbage til Yancy Man. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge Togepi.
Jeg mener ikke, den har en udvikling i den her i det her spil. Jeg er sådan lidt tvivl. Det har den måske. Men jeg husker den ikke som værende en særlig god Pokémon. Det må level 1, tror jeg også, den var. Men det var ret sjovt, fordi det var det her spil, hvor der kom sådan nogle spøjse udviklinger til, underudviklinger, havde jeg sagt. Sådan nogle low level nogen. Så for eksempel en Pikachu fik Pichu som underudvikling. Og der skal man så bruge en Pikachu til at mate en han og en hun, eller en han og en Ditto, mener jeg nok. Jeg tror, man kan bruge en Ditto, hvilket er virkelig mærkeligt. Jeg tror, man kan bruge Ditto'er til det meste. Jeg mener også, Jigglypuff fik en, gør den ikke? Okay, jeg kan ikke helt huske det. What? Allerede? Okay, jeg er... Okay. Fedt. Jens Fogum udvikler sig. Tredje udvikling. Nice. Hvad har vi her? Oh, den er blevet meget pink. Flaffy. Okay. Vi har kørt med en Flaffy. Okay, Flaffy. Den går på to ben, okay. Flaffy er glad. Okay, han begyndte at slå mig i maven. Eller hvad? Kan vi vide, hvad for nogle Pokémon'er der er her? Vi har egentlig ikke set så mange Pokémon'er. Jeg er gået forbi retten. Åh, en Drowsy. Kunne vi bruge en Drowsy? Det kunne vi nok en godt. Prøv lige, jeg tror, den har ret meget special defense, så jeg tror, det er okay. Ja. Nu kan jeg så ikke bruge det angreb mere. Fedt. Men jeg kan Thunder Wave der. Og jeg kan tackle der. Så Drowsy. Mhm. Åh, men han kan Confusion allerede. Det er vigtigt. Jeg tror faktisk godt, vi kunne bruge den her Pokémon. Skal vi lige have en til et stykke tackle? Du må ikke crit. No crits allowed. Jeg tror godt, vi kan bruge den her Pokémon. Kan vi vide, hvad den skal hedde så? Den ser sådan lidt gøjlet ud. En fastball, en pokeball. Kan vi vide, om fastball er god til at fange abras? Skal vi vide, om der er abras heroppe? Jeg kunne godt bruge en abra. Bare en lille abra. Ja, yeah, man. Vi fik den sgu. Skal vi kalde den noget dumt? Det bliver vi vist nødt til. Hvad har du her til os? Den husker enhver drøm, den spiser. Og så stjæler den, eller den spiser sjældne voksnes drømme, fordi at børns drømme er meget mere smagfulde. Okay. Skal ned og futte? Skal ned og futte? Nej, den skal ikke futte. Okay. Ah, okay. Den hedder futte. Den hedder futte. Den spiser drømme. Vild Pokémon. Sådan. Futter på holdet. Indtil videre. Jeg vil faktisk gerne have en federe Psychic Pokémon. Jeg er stor fan af Psychic Pokémon. Så det ender nok med at jeg finder en anden en. Flaffy er total overkører her. Flaffy. Jamen får man level 15 alligevel. Okay, så vi har 3 Pokémon'er der er ved at være godt op. Den er også blevet brugt ret meget. Den der skov, ikke? Den fik alligevel en del experience inde i skoven her. Eller en del erfaring, må det hedder på dansk. Så det er sgu meget fedt. Jens level op. Eller det gør han så ikke. Han fik en god mængde XP. Det er så meget her. Det er så... Hold op, jeg husker godt. Lyra skriver, bedstefar. Det er lang tid siden, jeg ved, om hun vil kæmpe sådan en eller anden hyggekamp, eller hvad der sker nu. Godt arbejde, bedstefar. De Pokémon'er, du har opdrættet for mig, er så glade og så stærke, som de kan være. Du ser også ud, som om du er i ret god form, bedstefar. Hej, Ronsar. Lad mig lige introducere dig. Det her, det er Ronsar, og han er en træner. Han ser ud, som om han bliver bedre og bedre til at opdrætte Pokémon. Men han er selvfølgelig ikke lige så god som dig, bedstefar. Følg efter mig, Ronsar. Okay, så det er totalt det vilde sted der. Jeg kan huske, at jeg brugte sygt meget tid på det her, dengang jeg havde Pokémon Sølv og Guld. Jeg har desværre ikke de saves mere, fordi de løb tør for strøm, de spil. Eller fordi jeg sygt gerne viser de der gamle.
Bedstemor, lad mig lige introducere dig for en ven. Det her, det er Ronstar. Aha, så det her, det er din kæreste. Jeg ser. Hvad? Bedstemor, hvad er det, du taler om? Han bor bare lige ved siden af. Jeg ved det. Siden du har taget ham herhen, Nyra, så skal du... Så må du være sikker på, at han er en dygtig ung mand. I Gosron, så kom og besøg os, når du har lyst. Okay, jeg bliver nødt til at gå nu. Vi ses. Okay, det blev lidt akavet stemning lige pludselig. Nej, det er den forkerte. Jeg har næsten glemt. Her er mit Pokegear-nummer. Okay, jeg kan registrere Lyra i vores Pokédex. Ja, eller Pokegear. Sorry. Du ved, at du kan tale med dine Pokémoner, når de følger efter dig, ikke også? De vil gøre alle mulige søde ting, når du er på rundt omkring i byen. Jeg tager noter hver gang, de gør sjove ting. Giv mig et kald, når du har nogen, du gerne vil dele med mig. Bedstemor, du siger ikke nogen ting. Vi er begge trænere, og det er meningen, at vi skal udskifte. Altså, vi skal dele vores telefonnummer med hinanden. Det er alt. Okay. Okay, bedstemor. Hun er daycare-ladyen. Er der nogen Pokémoner, du vil have, at hun skal tage imod? Vi kunne give... Nej, vi har ikke noget nu, faktisk. Jeg tror ikke, vi kommer til at bruge det, fordi det tager for lang tid. Men her, der kan man simpelthen gøre alt muligt nice-snask. Okay, bedstefaren er der. Hvad siger han? Jeg har en idé. Lad mig give dig vores nummer, så kan du altid tjekke op på de Pokémoner, som vi har, som du har givet os. Okay, fedt. Okay. Yes. Så det var det. Vi har fået et nyt telefonnummer. Og der er en træner der. Jeg tænker, han vil kæmpe ham der. Men det er et super nice sted. Man kan komme alt muligt, få alle mulige Pokémoner til at lave baby Pokémoner, og du kan level dem op, og du kan gøre alt muligt. En Psyduck. Det er godt så. Det kommer til at gøre nas på dig, Psyduck. Han er hurtigere end mig. Okay, den her Pokémon, altså Mary, må være vildt langsom. Altså sådan heftigt langsom. Paralyseret og næsten færdig. Zap. Psyduck, for dem der ikke ved det, det er min kærestes yndlingspokémon. Og jeg har sikkert fortalt det her før, men den hedder Intern på tysk. De har nogle helt andre navne til deres pokémon der. Fordi de rent faktisk har oversat spillet. Ikke ligesom som os her i Danmark, som ikke får oversat noget som helst. Det er bare på engelsk. Vi burde begge to træne vores Pokémoner mere og have en anden kamp. Vi burde virkelig udskifte på telefonnummeret. Okay. Måske skulle jeg stoppe med det der. Jeg blev bare ringet op i tid og utid af mærkelige mennesker. Hey, Goldenrod City. Var det ikke det, jeg sagde, den hed? Jeg blev helt sådan... Okay. Jeg tror også, vi stopper det her afsnit. Jeg healer lige mine Pokémoner inde i det der træne inde i Pokécenteret, fordi... Hvorfor ikke? Og så siger jeg tusind tak, fordi I har set med i dag. Det betyder meget, at I ser med, efterlad et like, og husk, at den bedste måde, hvorpå I kan hjælpe mig, det er ved at dele den her serie med jeres venner. Og husk at gætte med på, hvem er den Pokémon, og så ses vi i næste afsnit, som kommer i morgen. Hej! Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.